Det vil sige, vi har gået op ad nu i 2 timer. 5 kilometer. Halvanden time. Ja, og vi er trætte. Jeg er træt i hvert fald. Jeg er sulten. Kunstnerfugl. Hold kæft, hvor godt. Wildlife. Hvis vi ser en bjørn, man, så trimmer vi den sgu da bare. Fucking ligeglad. Ja. With a certainty how will it all be? Her i sideflod til Fraserfloden, der er laksene i gang med deres årlige laksetræk. Og det er noget, jeg altid har drømt om at se, så jeg kan næsten ikke vente med at komme ud og stikke GoPro her ned under vandet og se dem gyde og alt muligt. De står her i tusindvis og er i fuld gang med at gyde og kæmpe om pladserne og alt muligt. Det er fuldstændig fantastisk. Så døde den. Det er den 23. september, vi har lige fået vores første sne. I hvert fald hagl i massevis. Men nu er det lige gået over regn. Vi har lige haft et kæmpe tordensregn, så jeg tror, vi får en vild nat. Det er det, der er det. Det pisser ned udenfor, og vi har lige haft hagl, og det er virkelig koldt. Jeg tror kun lige, det er et par grader over frysebånden. Så nu har vi gjort sådan her. Det smager nøjagtigt så godt i munden for. Næsten. Næsten. Vi havde nogle rester fra i går, så det var heldigvis ret nemt. Så sådan her ser det altså ud. Den var 23. september. Om en måned, så sidder vi nede i Mexico og bare halvanden. Time after time, I think it's just no good. 'Cause sooner or later in life, the things you love, you lose. But you've got the love I need to see me through.